Ja, så fik jeg vist lavet en kraftig cliffhanger der den anden dag, hvor jeg viste, hvordan at jeg laver sodavand på en saft, eller en juice, kan vi sige, af rødbede, gulerod og æble. Og det var lige stærkt, sagde jeg nok, for en af medkiggerne, som blev sådan meget nervøs over, hvad sker der med rødbedesaft, hvis nu den der flaske rent faktisk eksploderer, fordi der udvikles så meget kuldioxid, og fordi hun ikke får lettet på låget. Og det er jo spændende, og jeg har husket at lette på låget, og nu vil jeg så gå videre, fordi det er for stærke sager at gå i spænding så længe. Så ja, som du så den anden dag, så lavede jeg 3 flasker. Den ene drak jeg i går, den var lækker. Den havde fået sådan en mere mindre sød smag jo selvfølgelig, fordi sukkeret bliver omsat i de her fermenterede drikke, omsat til syre. Og hvad gør det, at sukkeret bliver omsat? Det gør, at det får en meget mere, man kan kalde smagen fermenteret, sådan mere nuanceret smag, og mindre sød selvfølgelig, mere syrlig. Og så sker der også det, at den bliver stabil. Fordi så længe der er sukker i noget, så er der jo nogen, der gerne vil spise det. Så ved at omsætte sukkeret på forhånd, så gør vi tingene stabile, og vi konserverer dem. Både ved hjælp af, at der ikke er sukker, men også fordi, at pH falder simpelthen. Så kan man sige, at det der med en fermenteret smag, er det nu lækkert eller ej? Og alting er jo et spørgsmål om smag og behag. Men det alting jo også er et spørgsmål om, det er vane. Fordi smagsløg kan vi påvirke. Smagsløg får vi nye af, og de kan udvikle sig. Så det der med, om vi kan lide noget sådan lige først, ja, det kan vi selvfølgelig godt hænge os en hel masse i. Men vi kan også sige, jo, men lad os da lige prøve sådan og smage det sådan en 5-10 gange på at se, hvad der så sker. Og det tror jeg, de fleste af os, der har sådan lidt erfaring og lidt år på bagen, at vi har prøvet at udvikle vores smag hen ad vejen. Og det er faktisk lidt det samme med de her ting. Det er lidt det samme med og sådan noget som mælkebøtter, som jeg gik ombord i for et par år siden. De er virkelig bitre. Og jeg har selv været meget følsom over for bitterhed. Det ved jeg, fordi jeg har arbejdet i smagspanel tidligere, hvor jeg blev testet og trænet i de forskellige grundsmage, blandt andet bitter. Og jeg har haft det virkelig svært med bitter. Men jeg trænede, og så i dag, der synes jeg faktisk, det er lidt kedeligt, hvis ikke der er bittert i. Og det er det samme med fermenteret smag. Lad være af min anbefaling. Nye smage, det ved du også, når du rejser, kommer ind i nye kulturer. Nye smage, dem skal vi sådan lige blive dus med, så kan vi få rigtig meget glæde af det. Nå, jeg er nået frem til det her. Jeg drak en flaske i går, den var lækker, og så har jeg haft den stående i køleskab det sidste døgn. Jeg har smagt lidt på den her til morgen, den er også lækker. Og så vil jeg simpelthen lige åbne her foran kameraet. Mest af hensyn til hende, Marianne, som var lidt spændt på, om jeg nu vil få rødbedesaft i hele køkkenet. Der var ikke noget særligt. Det var et meget lille puff, der var der. Jeg ved ikke engang, om I kunne høre det. Men sådan er det. Det hele startede med denne her ginger buck. Vi kan også kalde det en starterkultur. Meget enkel måde at lave sodavand eller lave drikkevarer og få nogle dejlige fermenterede ting ned i maven. Omenum siger tarmen. En anden meget enkel måde, jeg lige vil vise ganske kort, det er æblecider eddike. Nu vil jeg lige tage den pæne side frem her. Og det drejer sig egentlig bare, jeg har 2 stående her på mit køkkenskab. Der ligger det, man kalder en moder her på toppen. Jeg ved ikke, om du kan se det. Det ser sådan lidt sjovt ud. Og det er egentlig en blanding af bakterier og gær og alle mulige lækre ting, som er de gode og de sunde. Og dem vi gerne vil have i kroppen, og vi gerne vil have i vores mad, og vi sådan set også gerne vil have i vores jord og alle mulige steder. Og så står de her og omdanner æblejuice
simpelthen en pressede æbler, som er hældt ned i her, står og omdanner æblejuicen til æblecider, eddike og over tid. Og det sjove er, at hvis du har sådan 2 stående, så kan du, som jeg gjorde her for nogle uger siden, der fyldte jeg denne her op med frisk æblesaft. Og imens, så drikker jeg den, jeg havde haft fra tidligere hen ad vejen. Så jeg drikker lidt æblecider og eddike hver dag i et glas vand. Og nogle gange også bare sådan rimelig råt, kan man sige. Jeg bruger det selvfølgelig dressing og alt muligt andet. Det er super lækkert, synes jeg. Og det er en nem måde, og egentlig også sikkert billig måde, tror jeg, at få en masse dejlige bakterier ned i maven og ned i tarmen. Yes, så det kan anbefales at have sådan 2 flasker eller flere stående, som du bare sådan løbende kan hælde lidt mere æblesaft i, og så kan du drikke det. Ja, det var det. Ha' det godt, og god fermentering.